Velkommen til Farve og Stål. Mit navn er Lone, og jeg har den her forretning sammen med min mand Thomas. Jeg har et malerfirma, og min mand har et smedefirma, og vi er bosiddende ved Viborg. Men vi er rigtig glade for Østerhurup. Vi har et stort afsnit i butikken med malerartikler. Der er både til ude og indvendigt. Og der er en masse stål. Der er en udstilling med noget cortenstål til haven, og der er også mulighed for at kigge på noget gelænder og altaner og trapper og carporte. Derudover så har vi en hel del hobbyartikler. Vi har perler og lærred og maling og lidt garn, og der er lidt til det kreative hjørne. Og skulle man på stranden, så er der selvfølgelig mulighed for at købe noget vin og øl og vand på køl, så den tur er så reddet.